Hej alle sammen og velkommen til denne her video, og måske velkommen tilbage til min kanal. Denne her video har jeg virkelig, virkelig set frem til at lave til jer derude. Jeg har set frem til det her i flere måneder og kunne fortælle det her. Jeg er simpelthen så begejstret for at kunne sige til jer derude, at jeg har startet en webshop. Det er ikke hvilken som helst webshop. Det er nemlig en webshop, som sælger kaffebønner. Mange af jer ved nok, at jeg elsker kaffe. Det har jeg i hvert fald ikke lagt skjul på i mine videoer i de seneste mange år. Der har altid været en eller anden form for kaffe element i mine videoer, synes jeg. Jeg synes i hvert fald, det lå lige til højrebenet. Og navnet på det her nye kaffebrand, jeg har startet, det hedder Kulles Kaffe. Det lå jo også lige til højrebenet, synes jeg. Kulle er jo mit kæle/kaldenavn for rigtig mange mennesker. Det passede bare godt sammen med kaffe, synes jeg. Kulles Kaffe. Inden vi når nærmere i videoen, så lad os lige se produkterne her. Indtil videre så har jeg to forskellige poser, som I kan se her. Jeg har en Brasilien kaffe, og så har jeg min Ola Espresso kaffe. I forstår ikke, hvor lækkert det er at have dem her foran mig, fordi man kan bare dufte allerede her, selvom at emballagen ikke er brudt op. Det er fandme dejligt. Det er bare fedt at se. Jeg har arbejdet så lang tid på det, og jeg har smagt så mange forskellige kopper kaffe for at nå frem til lige præcis det her resultat. Og jeg synes bare, det er blevet hammergodt. Og så har jeg altså også fået lavet sådan en lille fætter her. Det er et kaffekrus, hvor der står Kulles Kaffe på. Og det her, det er altså mit logo. Der er et logo på begge sider. Så ligegyldigt, om man drikker herfra eller herfra, så kan man se logoet. Der er rigtig mange andre YouTubere, der starter en eller anden form for merchandise webshop. Og man kan sige, at det her det er lidt en anderledes måde at støtte min kanal på. Det er bare kaffe i stedet for. Så det ville være mega nice, hvis du havde lyst til at give det et forsøg, hvis du er kaffedrikker derude. Så har jeg altså to forskellige varianter lige nu. Denne her den er god, hvis du har en espresso-maskine. Og denne her den er rigtig god, hvis du brygger din kaffe som almindelig filterkaffe eller pour-over eller lignende. Jeg kan sige, at kaffen den er ristet her på Fyn. Jeg har en samarbejdspartner, der ejer et risteri. Og sådan det fungerer, det er, at jeg bestiller så lidt af gangen hjem i virkeligheden som overhovedet muligt. Sådan at kaffen den holder sig så frisk og fyldt med de her gode smagsnuancer. Og det gør altså, at man skaber en meget bedre sådan, kaffeoplevelse for sig selv, at man får en så frisk kaffe som overhovedet muligt. Det er sjovt, fordi jeg sidder lidt med samme følelse i kroppen fra dengang jeg var yngre, da jeg startede min første virksomhed. Dem, der har fulgt med på kanalen i lang tid, ved jo, at jeg i 2014 startede en tøjvirksomhed. Så det er lidt den samme sådan gejst, jeg har i mig igen, hvilket er mega fedt at mærke. Fordi jeg havde lige nogle år, hvor jeg ikke havde gang i noget sådan virksomheds-webshop-mæssigt. Men jeg har kunnet mærke, at jeg har savnet virkelig meget. Og det er mega fedt at være i gang igen og have noget og sådan at sælge til folk. Jeg synes bare, det er pisse hyggeligt og mega fedt. Og så er det en mega fed fase her fra første idé til, at nu har man altså et produkt i hænderne. Det er mega nice sådan at få det realiseret på den måde. Altså at gå og tænke helt vildt meget over, nu skal jeg virkelig få det her til at ske, og så sker det. Det synes jeg bare er mega, mega sådan tilfredsstillende. Men altså, skal du have noget lækkert kaffe, jamen så vil jeg virkelig, virkelig blive glad, hvis du har lyst til at give det et forsøg. Der er link hernede i beskrivelsen til webshoppen, kulleskaffe.dk. Tjek det ud, hvis du har lyst. Det vil satme gøre mig glad. Mange tak. Og ellers, så må du sige til, hvis du har lyst til at høre mere om det her kaffeprojekt i fremtiden. Må ikke det kommer til at indgå lidt i min fremtidige vlogs i hvert fald. Fordi det her, det fylder rigtig meget i mit liv lige nu. Og så vil det automatisk have en indflydelse på de kommende videoer.
Men altså, hvis du har nogle spørgsmål i forbindelse med det, så sidder jeg klar til at svare på kommentaren i kommentarfeltet. Og ellers så kan du fange mig, hvis du har nogle lidt mere sådan kafferelaterede spørgsmål inde på min webshop. Og hvis ikke du er kaffedrikker, jamen så er det altså tilladt at drikke andet af det her kaffekrus. Tusind tak, fordi I har set med i den her video. Vi ses snart igen. Kan I hygge jer alle sammen derude. Hej hej.